Her ser I hjertet. Hjertet det er rødt, og det har den form, som I ser her på billedet. Hjertet det symboliserer kærlighed, og Sander, det er jo ikke sådan hjertet ser ud. jamen, det er det da. Sander, det er det hjerte, der sidder inde i kroppen, vi skal snakke om. Det er lidt mere kompliceret end det der. Jamen, hvordan ser det hjerte ud, så, som vi har i kroppen? Det skal jeg fortælle dig nu. Her ser I et billede af hjertet og hjertets opbygning. Hjertet er en muskel, og dens funktion er at pumpe blod rundt i kroppen. Hjertet består af 4 hjertekamre, forkammer og hovedkammer. De 2 hjertekamre i venstre side af hjertet er fuldstændig adskilt fra de 2 hjertekamre i højre side. Det skyldes, at de 2 hjertehalvdele leverer blod til 2 forskellige kredsløb. Den højre del leverer til lungekredsløbet, hvor blodet iltes, og den venstre del leverer til systemkredsløbet, det vil sige resten af kroppen, hvor ilten forbruges. Lungekredsløbet er meget mindre end det systemiske kredsløb, så det kræver et mindre tryk for at pumpe blod gennem lungekredsløbet. Derfor har hjertekamrene i højre hjertehalvdel tyndere vægge end i venstre hjertehalvdel. Hjertets kredsløb. Her på billedet ser I et billede af hjertet, hvor der er en masse tal, der er fra 1 til 8, og det er ligesom den rækkefølge, som det hele det sker i hjertet. I kan se her ved 1, som både står her og her, det er her, hvor blodet ligesom kommer op fra kroppen, som der også står. Og efter det har været her ved nummer 1, så kommer det videre til højre forkammer, som er nummer 2. Og efter det kommer det igennem en hjerteklap og ind i højre hjertekammer, som her er nummer 3. Og derefter kommer det videre ud igennem en hjerteklap og ind i et blodkar, som fører det videre ud til lungerne, både højre og venstre lunge, som I kan se her, hvor der står 5. Så kommer det igennem lungekredsløbet, og derefter kommer det igen ind i hjertet, både fra højre og venstre side, som I kan se her. Og efter det kommer det ind, her hvor der står 6, kommer det ind i venstre forkammer, og derefter igen en hjerteklap igen, og ind i venstre hjertekammer, som er nummer 7. Efter det har været i venstre hjertekammer, kommer det igennem en hjerteklap igen, og ud i aorta, som her er nummer 8. Og herfra aorta ryger blodet ud i kroppen, og så kører det bare rundt i ring, lige indtil hjertet det ikke pumper blod rundt mere. Pulsen er antallet af udvidelser i pulsåren per minut, som sker, når hjertet trækker sig sammen. Pulsfrekvensen vil derfor typisk være et udtryk for hjertefrekvensen, der angiver antal hjerteslag per minut. Hvis dit hjerte slår 60 gange per minut, er din puls altså 60. Den normale puls i hvile er omkring 60 slag i minuttet hos mænd og 70 slag i minuttet hos kvinder. Hvilepulsen falder, hvis man træner og kommer i bedre kondition. Under hårdt fysisk arbejde skal hjertet helst kunne slå op mod 200 slag i minuttet. Fun facts. Hjertet slår ca. 37 millioner slag om året. I løbet af et arbejdsliv på godt og vel 40 år bliver det til 298 millioner slag for hver hjerteklap. Hjertet pumper ca. 2,6 millioner liter blod rundt i kroppen om året. Vi har ca. 40.000 km blodår i kroppen. De kan nå rundt om ækvator, hvis de lægges i forlængelse af hinanden. Hjertet producerer dagligt energi nok til at køre en lastbil 32 km. På en livstid svarer det distancemæssigt til at køre til månen og tilbage igen. Musik påvirker vores hjerterytme. Alt efter hvilken musik vi lytter til, ændrer hjerterytmen sig, og den efterligner til en vis grad musikkens rytme. Menneskets hjerte formår at skabe så stort tryk under udpumpning af blodet til kroppens andre funktioner, at strålen vil kunne sprøjte godt og vel 9 meter ud i luften.